Som danskere, der er vi jo ret pjattet med rugbrød, men det kan faktisk godt gøres en lille smule bedre. Man kan tage og fjerne alt mel, og så kan man lave et nøddebrød. Kun lidt æg og lidt olie til at holde det sammen, og det smager super godt. Men der er lige lidt par tricks også, man kan bruge til at gøre nøddebrødet lidt bedre end standardopskriften, den der florerer rundt omkring. Nu skal du se. Der skal rigtig mange forskellige slags nødder i, så jeg plejer altid at lave nogle færdige blandinger. Så i stedet for at lave et brød, så laver jeg 4 brød ad gangen, og så kommer jeg sådan nogle færdige brødblandinger i almindelige fryseposer. Mandler, solsikkekerner, græskarkerner, nødder, og det kan være valnødder eller hasselnødder, det gør ikke en stor forskel, hørfrø, sesamfrø, birkes og salt, olie, og jeg bruger jomfru olivenolie som regel, når jeg laver det, æg, og så skal det hele bare blandes sammen, så det er en meget nem dej at lave, må man sige. Det skal ikke ældes, og det skal ikke stå og gære eller hæve. Så snart det er færdigt og godt sharpet, ligesom her, skal vi have fundet en form. Og jeg har 3 forskellige former. En 1 liters, en 2 liters og en 1,5 liters, så jeg bruger 1 liter til det her brød. Og det har en tendens til at hænge fast på grund af alt det æg der i, så jeg kommer bagepapir i bunden af formen. Det plejer jeg normalt ikke gøre, når jeg laver almindelig rugbrød. Så læg det forsigtigt først på bagepapiret, og så bagefter så pakke det helt tæt. Det bevæger sig ikke, når man bager det, så man skal lægge det sådan, som det skal se ud, når det er færdigt. Så godt ud i hjørnerne med det, ellers så får man bare nogle endeskiver, der ikke rigtig kan skæres pænt ud. Og der brødet, inden det bliver bagt, og efter det bliver bagt, så ser det også sådan ud. Så skal man lige huske at pille papiret af, inden man kommer det i. Jeg plejer bare at opbevare det i en frysepose. Og det kan skæres på samme måde som rugbrød. Et smukt brød. Men der er også, man kan gøre mere ved det. Hvis man gerne vil have det, skal være mere ligesom som rugbrød. Så kan man tage sin brødblanding. Så kan man tage sin brødblanding og hakke den lidt finere. Og så får man også et mere finkornet rugbrød. Eller nøddebrød er det jo så. Men den måde jeg foretrækker at gøre det på, det er med sådan en grøntsagsskærer som den her. Jeg har en tilbehør til min røremaskine. Måske kan du også bruge en foodprocessor, det har jeg faktisk ikke prøvet. Der tager jeg bare sådan en af de her poser, jeg har samlet. Man kan jo bare stå og hælde op i imens. Og der hælder jeg det hele i. Og de små kerner, de ryger bare lige igennem, men de store, de bliver lige skåret i snitter. De bliver snittet, og det giver en anden struktur. Det bliver sådan mere mysliagtigt. Og det synes jeg faktisk giver det bedste brød. Og det ser ud på den her måde. Så bare i gang, og god fornøjelse. Ingredienslisten og opskriften, den kan du finde på Kvalimad.